Lige bestemme for, hvilke skin jeg skal bruge nu, for det er meget vigtigt. Du skal trykke ready, og så skal du bestemme dig, fordi så bliver man sådan, nu bliver jeg nødt til at skynde mig lidt. Jeg gør sådan her, så trykker jeg random. Tilfældigt og tilfældigt. Det er pink squat. Det er ikke sikkert, det bliver det, når det går ind i spillet. Det kan godt ændre sig. Der er lige alt på random. Og rappet også. Nå. Den er noget ikke rappet. Alt andet fik jeg på random. Hver gang du skiftede random på noget, ikke? Ja, så skifter den ind. Ja, det er rigtigt. Ej, men det er ikke så galt at starte med. Det er stille. Ikke noget stort skin endnu. Det bliver træls, når det bliver et kæmpe skin. Ja. Han er strøk mere, kønne. What? What? On 8? Det løber nedover, tror jeg. Kaboom! Jeg havde ikke en... Nå, kom. Han har 1 HP. Jeg siger, han har 1 HP. Du behøver ikke at skade dig selv på den måde, så. Kønne, du er død. Der er et bål herinde nu. Bare rolig. Jeg lavede mig altså lige... Det var virkelig Mr. Steal Your Girl, det der. Det var all in. Jeg troede ikke, jeg ville ramme mig selv der overhovedet. Jeg tænkte mig, at det skulle være overkill. Det var så altså kæmpe overkill. Jeg har en RPG nu, for bare roligt. Nej, jeg ramte den eneste gang. Wow! Kønne! Jeg er fuldstændig amok med den der. Ja, jeg sørgede for, at jeg ikke rammer mig selv den der gang. Bare rolig. Ja, det er fint nok. Helt. Oh, au. Nej, jeg kan ikke lade sammen. Jeg elsker dig. Der var en gave til mig. Yes, yes, yes. Jeg griner lige af dig, der blev hoppet over, så blev hopper jeg selv over. Oh shit! Hvordan ligger det så op i dag? Der er flere rockets! Crack for sure, han deroppe. Please. Kobe! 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 Vent, hvad? Kan du lige spamme den væk der? Nice. Mit AC. Oh, bare kill. Der er også arbejde. Han har ramt 121. Du skal bare snittes, what the fuck. Jeg tror, de fortrød deres handlinger, Nufi. Yep. Busk. Altså, jeg ved ikke, om busken... Jamen, vores han er ramt. Jamen, busken, jeg ved ikke, om han tror, at... Og han er knocked, busken. Nej, han er da skjold. Det er sådan, du har fall damage. Nå ja. Det er lige et ekstra kill, der Nufi har. Nå. På mig. Hvad var? Det er sådan okay ramt. Han er død. Nice. Og du nåede også lige at tage lidt? Ja, han skaldede mig lige inden. Jeg forstod ikke helt, om de ville prøve at klare deres challenge her. Jeg tror... Så dumme er de vel ikke. Ja, sted. Ja, det går ikke ud fra. Ej, der er en blå SP. Upgrade. Eller lige over noget, tænkte jeg over. Er du nu dum igen, Kønne? Mhm. Det hænder. Ofte. Jeg ved ikke, hvorfor det blev sådan en liten næse der. Hvorfor? Du skyder hele lorten ned. Jeg gør det. Jeg ramte 100. Det rører ikke. Jeg satte lige noget igen. Hans meter her. Okay, så ryger det nu. Mener nok. Ja, jeg har dræbt ham. Nice. Endelig en combat, jeg skulle lige sige det. Ej, det er en Nufi. Jeg får lige et stort shield, det er også okay. Der er to bolde ved mig, jeg gemmer mig bare rundt med tre. De har ikke set mig. Nufi? Mhm. Er du okay? Altså, de er to bolde lige om mig, de har ikke set mig, men... Ude i stormen. Ja. Jeg danser rundt med tre. Mere end jeg havde troet. Nufi. Jeg prøver at Hoppa. Se om jeg kan undgå mig til zone damage. Det er selvfølgelig ærgerligt. Du tog ikke zone damage, Nufi. Jeg tog ikke zone damage.
Det skulle du heldigt. Du tog ikke solen damage. Jeg fik seriøst i chok. Jeg rystede seriøst bagefter. Lige da han skød mig, så flikkede jeg bare min mus. Jeg har et stort hoved nu, Fie. Arh, hvad fanden er du for en, altså? Hvad er det snipers? Ja, vi skulle ikke lige, hvad det er for noget. Det er ikke helt gennemtænkt, det her. Hvad når man ikke kan vælge skin, så må man jo lige... man skulle overleve nogle gange med nogle dumme skins. Kønne. Tager du den? Den er jeg sgu på. Det går jeg efter. Er der nogen, der tager det hus der? Det er der. Det er der en anden, der også gør det her. Jeg er nødt til at lande på. Jeg bliver nødt til at lande under. Og håbe på, at jeg får et eller andet. Der er det, jeg lige kommer lige om lidt. Ja. Jeg har noget liv. Give me your mad speech. De hører mig ikke nu. Dagen, de hører mig. Det var det her. Jeg tror, de er været der kring. Ja, jeg tror der er. Mange kring. Der var en god tag. Også en trap. Jeg kunne ikke se ham. Vi får et våben der også. Lol. Fucking er en god pistol der. Det har du allerede. Og en gylle er her også. Ej, men det er mit drømme loadout. Og så en drum shotgun. Nej, hvor er jeg glad. I kunne ikke komme så langt. Fuck. Jeg griber! Jeg er grebet. Jeg har chucks piss. Nice. Jeg blev 1 HP. Super. Jeg kan godt lige poppe de chucks pisses hurtigt nu, okay? Ja. Går han en chuck wave, det der. Oi! Tricks. Han kom på mig. Fuck, jeg er ikke match. Okay, jeg er en combat, så... Og en heavy sniper. Han er begyndt at danse. Hallo? Lad os lige call dem til sig. Nice! Beach! Skud. Med P. Beach. Wow. Det er ikke skidt om. Ej, så dukker han så! De ser stadig rent noget. De gemmer sig. Hvad laver de? Jeg har mig ingenting nu, okay. Og jeg troede, jeg havde infantry fremme. Peek. Jeg rammer en til med sniper lige nu. Okay, jeg rammer ikke med sniper lige nu. Så nu bliver det forvirret nu. Stænge... Bare prøv at se langsomt. Det gør, de bliver der. Den ene her bliver derinde. Prøv lige. Kan jeg få dem begge to med stænge? Ej, det er lidt uheldigt, at de misser så mange sniper skud. De var ikke særlig gode. Men det er ikke lige... fjollede spillere, det der. Det må man sige. Jeg tænker, at han stink. Ja, der var ingen ting, Ubi. Der er en kæmpe bot. Jeg fik ham. Okay, hvad laver ham? Hvad fanden lavede han? Okay, super. Kæmpe laser. Godt laser nu. Jeg rammer ikke sniper i dag nu, for det er simpelthen heldigt. Der er en fisk. Oh shit, han må så være ramme mig. Han har ramt 156, somehow. Push him! Har du flere stings? Jo. Der er 2. Ja. Fisker nok. Nice. Han er skældet. Han er nok. Very nice. Jeg skulle til at sige, eller jeg skulle have sagt tæt på at være nok, men han var bare nok. Han var bare nok. Han er nok. Han løber stadig. Ja, han er nok. Ja, det er sådan en thunderkort. Han er snart død. Det har jeg sagt mange gange. Hej, Fundu. Hej. Og I var en land oppe. Ja, han er blevet 80. Han er blevet død. Nice. Han er blevet død. Det er også et thunderkort. Det er gode calls, det der. Det er meget damage, er det ikke det? Han er blevet død. Han er... Du skal da lige outrun på mig nu, for det er lidt farligt. Men hvis jeg bliver snipet, jeg skal lige scrolle ned for thunderkort. Han er fan af høje. Ja, jeg skal også lige ind og spørge sorry. Det gør ingenting. Der er nogen, der lander bag os nu. Eller på os, eller et eller andet.
omkring os. Ja, lige omkring os. Det er også. Han har givet 5! Og jeg givet... Men kom, hvad? Jeg givet 100. Åh, den der, den ramte. Okay, ja, vi er nok... Det er nok døde her. Vi er færdige nu. Ja. Og en, der skaldede ham. Lige nok. Skal ikke lige sådan der. Fuck. Yes, kønne, come on. Baby. Oh yeah. Super. Der er det, at der lige kommer flere skyder. Det er lidt spændende det her, om vi kommer i live her nu. Dobbelt på måske. Det kunne vi godt. Jeg har også. Jeg har 2. Okay. Ja. Skal bare lige spille med muslerne. Ja. Jeg er stadig en grå AR. Der er ikke noget bedre derop. Åh, kønne, det er selvfølgelig en undskyldning det her. Kom. Ej. Åh, wow. Åh, okay. Smart. Jeg vil ikke lige tænde det her. Yeah. Wow. Oh my god. Vi er nogle scuffed cunts. Ej, det er lidt smart dumt, det. Kæmpe dobbeltbål. Jeg skal være smarteste dobbeltbål nogensinde. Nogensinde, jeg er blevet sniped. Det er sket før. Hun står på bakken og skyder. Emma. Igen. Åh, kønne, jeg ved ikke. Åh, shit. Jeg stikker den nu, Ja, yeah, du når det også, den er langsom. Det er lidt smartere mod dobbeltbål på, det her. Ej, det andet var faktisk smartere. Det... Vi bare havde dobbeltbålet. Ja, det er rigtigt. Det var inde i samme boks. Vi har en autosniper. Hvem har en autosniper endgame? Du kan ikke pille min combat, når de har sniper. Der ligger nok der, what the heck? Hey, wait, what? Oh shit, han er inde i min boks. Han er død. Ja, en tilbage. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg gave tidligere, det var kæmpe skuff nu, men det er det her også. Fuck, der røg jeg op igen, mit eget gulv. Er han nede? Han havde ikke meget liv. Hvor mange kills fik? Jeg fik 9. Apropos skuff games. Det er faktisk okay. Hold da shift, et outfit, Nufi. Ja, du er også altså med, og så er du altså bare klar til Roskilde. Lu. Ja, det er både backpacking og pickaxe, det bliver godt. Pickaxe så lige ham her. Det kunne jeg ikke lide. Udkom med de første kiste, let's go. Vi er inde des. Der er en lige her, Nufi. Unlocked. Ja, der er flere chokspasses, det var nok de to andre, du snakkede om. Hold nok. Godt. Jeg klarer mig. Slap nu af, mand. Jeg skulle bare lige skrige, og så skulle jeg bare lige se, om vi var klar på den, jo. Jeg kan bare skrue ned for dig ind det her igen. Uffi her, bare lige... Hallo, nej, hallo. Vi skal bare storme dem her. Sned ned, bare de hænder. Han pick mig. Jeg skyder igennem. Godt lavet. Nu vi har allerede kaldt mig tyk i dag. Jeg kan ikke tage mere kage. Er der for folk her? Er folk i det blå, er det? Jo. Er der? Ja. Jeg kan høre folk, der bevæger sig. Yes. Jeg hører et par stykker nede i kælderen. Jeg kan høre nogen ovenpå. Er det ovenpå? Der er nogen ovenpå. Ej, det er ikke nok. Ja, i jeg kan høre nogen på taget, men. Der er en nok. Der er en på taget. Der er en, der er død. Det er mig, der er død! Nej. Der var en der også. Ui, jeg er i det også. Nej, skin. Der er nok et en. Nice, kønne. Kæmpe nice. Der er en marshmallow, mand. Okay. Han er hvid. Okay. Man kan bare skyde hurtigt med den der gun der. Pil bitch. Jeg pilfører dig. Ja. Nå, okay, jeg troede du var sagt, at du ved. Nej. Jeg prefer. Jeg stikker det her race, så hvis jeg bliver nok, så er det for nok skyld. Jamen skyde lige op på dem, dreng. Nej, jeg stikker det her race. Se. Vi er en sandwich, drenge. Jeg er med på Rostock, ja. Det har jeg ikke. Jeg er død. Nufi, jeg kommer efter dig, Nufi. Okay, der kommer helt squad hen på mig. Jeg er død. Det er ikke næste, det her. Væk den ene. Der er ikke plads. Kommer en fisk her? Jeg fik ikke mere, men jeg kan ikke være match. Kommer en fætterkøn? Åh, fik han ikke en turtle. Fuck, det er så bør. Jeg fik altså helt skidt op med 50 HP, eller hvad jeg havde. Dang it. Han
Har han set mig? Han... Jeg tror, han har spottet mig, Nufi. Jeg tror, han har spottet mig. Han har spottet mig. Har han bot? Ja, det var han. Jeg kunne også bare stå på afstand og snipe en minigun. Han har givet 50 samt 9. Yeah! 50 gjorde ham den anden. Der er nogen, der lander på mig. Det er nokt. Nibet helt øverst. Nej, M4 til en inmate. Der er også nogen, der kommer bagfra, by the way. Lige her, eller hvad? Åh, hvad er det, du har? Den trap! Du skyder Sasaki! Godt gjort nok. Hvor kan jeg komme over? Han faldt langt. 140 meter fedt du ind med fallen, what the heck? Altså, noppet ham i luften, når du bagfra. Åh, shit. Ja, du er her. Åh, 5. Okay, det er klart. 3. Ja, masser af tid, mate. Gør du noget, Nufi også? Ah, okay, du måske lige. Jeg dropper 2 minus. Okay. Jeg kan ikke snipe. Fik den strøm, hvor er det så fucking lige? Okay, Sack, jeg kommer lige. Oh, kan du komme ud af strømmen? Det ved jeg ikke. Jo, hvis du bare kan spille. Ja, det kan jeg sagtens, Okay. Jeg tjekker op, okay. Årh, til venstre, jy! Nej, what? Sådan, redningsmission! What the heck? Altså, når redningsmissionen ikke kan komme til mig, så kommer jeg ikke. Pickaxe er lige ham her. Det kunne jeg ikke. Vi kommer med de første kist, let's go! Vi in this. Ja, et hold her. Oh fuck, her er en combat. Super. Han har 1 HP. Tak. Hvor blev han af? Jeg har en... Det prøver lige på min Asia. Jeg endte jeg tror måske, at han har en sniper hammer på min marker. Og han sætter ikke i huset nu. Fond, der er nok simulator det her. Jamen altså, hvad fanden? Han er lige så sådan, at han lyder ud. He's not. You need to help me? Kommer. Ja, kommer. OSMG damage lige nu, boys. Det kan jeg det lige se. Det er dejligt. Oh, shit. Op på tom. Jeg har slået lurt op. Nå, pæk ned. Årh, jævn! Årh, hvor er du i dag? What? What? Ja, det tror jeg ikke lov til det her. Kom op. Og what? Jeg troede, det var for... Jeg tænkte, det var for... Hvad der handlede på nokt? Hvor mange gange blev jeg lige nokt i det game, altså? Shit. Ja. Det var også mærkeligt. Lige pludselig var han der bare, ham der. Jeg stod sgu for at holde nogle væg. Så tænkte jeg, når der står foran dig. Nej, det var det ikke. Nej, han har ikke noget skjold, jo. Derfor kan du godt være noget. Han har skjold nu, han har lige minhed op. Oh shit. Han er shadow igen, den fucking cunt. Nu er jeg ikke stress. Han tager strømmen igen. Det skyder dog, altså. Ja, han tager en quad. Han er den hele store flugtkong, ham her. Land på korten, og så pick X ham. Ja, det prøvede jeg. Ligger lige ned. Ej, ikke hårdt. Han kan godt se det derfra. Jeg tror, det bliver pludselig op for nu. Så er der nogen oppe på bakken, så det er, jeg tænker ind. Jeg har aldrig med en trap. Han lyder den anden trap. Lægger en nok til ham. Kaster gaven nu. Håber på, at han har healing i. Jeg har et bål. Det var en falsk gave. Jeg fik ikke noget i gaven. Det er lidt uheldigt. Har du fisk rundt ind i gaven? Det er en nok, dog. Nice. En banan. Push dem! Jeg bruger lige 3-1. Jeg ved ikke, om de rammer noget. Det er mig. Han er 1-2-30 for all damage. Banan, han må stadig være low. Det er en nok. Bare en tilbage. Øster. Turret! Nej, der er måske to endnu. Turret time! Hvad? Der var en tilbage. Okay. Nice. Det var altså rigtig. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, nu vi larmer. Det var et utroligt godt game for mig, faktisk. Han er ikke med et skjold. Idiot. Der er en chok til en her. Han har ramt på alt skjold. Han har 20 HP, ham der World Cup skinner der. Joink. Nice. Rigtig spot. Læg, nok en.
Nok en, ja. Og fuck, der var ikke det. Okay, jeg er død. Han det. Han nåede lige at læse mig ind. Jeg kommer ind. Jeg har et medkit, det popper jeg bare lidt dør. En er knocket op. Du har key med sniper. Okay. Så jeg kunne ikke det her. Nope. Hvor fanden var de her? Det er gang, jeg pusher en af dine dumme tilspiller. Ej, jeg skal lige regne med, at holde mere, der står wing i det der. Fuck oh, dig, din kund. Så griner mig, så griner mig. Giv mig den. Ja, okay, men så AK'en din tart, mand. Hvad var der i den? En skar. Det var mig, der åbnede kisen, jeg kom først. Fik alle tingene på sig skaren. Alle tingene, var kun en midkit. Han har ikke mere skjold ham over der foran dig. Wow, what? Ja, den det er ham med skaren, det. Han er ikke mere skjold. Rødhætte. Nok rødhætte. Stadig en kig i det. For mig, nok. Nice. Jeg går ind og får funder op. Ja, yes. Ja, det var så fordi, jeg ikke lige havde gode. Hvis jeg nu bare havde en gule skar, så alting meget bedre. Men det var da sindssygt, jeg blev bare laser og kigget ned. Det er din, den der funder. Kæmpe fortress, jeg lige får lavet her. Der er lidt huller i det lige meget. Jeg tror lige, jeg har fundet en skar til dig, hvorfor der kom. Har du tænkt dig? Hvad så? Hva? Hvad så? Nå, no, nej. Nå, du mener, når du tænker på skar. Nå, den skar. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det her, det er selvfølgelig rigtigt. Nej, jeg hoppede over dig. Ej, det var en fin skar. Hvor er skaren henne? Ligger lige om. Men den der skal. Oh, jo. Two times. Han kan køre lidt for sig selv. Kun når han skal lige have en lille time out. Ja. Vi er nødt til zonen for dig. To skar blev taget fra mig. Ikke bare en, men to. Ej, den anden var ikke guld. En gang 105, der får res. Han har ikke engang skørt ham der, under. 1 HP. Der er en herovre. Hallo? Han er bare low. Hallo, Luffy! Hvordan er han deprimeret en fugl nu, fordi jeg gør noget? Nej, han er low. Jeg er tilbage, så der er ingen grund til at deprimere. Okay, back again. Jeg går bare ind til ham her og siger hej. Lægger en trap herinde, det er ikke min. Jeg er lige opmærksom på den. Så, Fondak. Som du kan høre nu, fordi Fondak har det rigtig godt. Først så tager Saki min skar, og tilbage så tager Nufi min skar. Nej, Nufi, så har du bare hans skar, og det er fandme dårlig stil. Der er en skar for... Nej, det var mig. Det var en infantry. Åh, der er to! Hold op, hvorfor skal der altid være så mange på? Krar det med mange nu. Ikke bare en, men to. Ej, hvis du bare har haft en skar der, Fondak, så... Jeg ved det, ej, jeg har vist det. Jeg kan mere. Jeg er ikke helt vildt på øje, men altså. Jeg rammer ingenting! Der ramte jeg noget. Det er lidt uheldigt. Nice. Skal vi nu til det igen, Fondak? Hvor er... Nej, jeg tager en tegn. Nej, den ultimative konsekvens. Det. Ej, og lurer mig, om der ikke ligger en skar hernede nu. Det er lige meget. Så kan det da være lige meget. Ja, jeg har lukket spillet, og jeg tager... Jeg skal have en timeout. Jeg går hen i hjørnet. Vi snakkes, boys. Kæmpe race quit, hej! Det vil jeg mene, det er kønneskyld for, at I er, man skal. Ej, den er vist lige god om, den der følge. Du tog en i kugle, jeg tog en i lilla. Så det må faktisk være mest din skyld. Ej, det går ved det. Det ramte nok lidt hårdere, for det var sket en gang. Og jeg havde lovet ham den. Ej, det er uheldigt. Oh shit, der er en bag. Han skal en nok.
på hende der, jeg kommer. Han skyder væk. Her er ikke noget healing her eller? Jeg går bare i hovedet på en eller anden, så må jeg dykke. Jeg ved ikke, hvad jeg nækker til. Det er det, jeg sagde før, Saki, men jeg kommer ikke på vej og hjælper. Jeg har ham det med en nade dog. Han har møg lover med ham. Han er død. Nice. Hans mate er så rigtig møg lover. Han har en combat. De racer ham. Er nok. De racer derovre. Kommer. Det er cat squad. Jeg er det mest af det. Lukke det en lille dus. To man trap. Det var lige min. Nakke 3. Det var en value trap det der, kan man sige. Oh. Sidst han er ovenover for ham. Gå ned i trap. Det gjorde han også. Det var kraftedet. Ej, men. Ej, det er også uheldigt. Sjældent er blevet så dum i spiller. Det er også uheldigt, at lige en trap lige der. Det er simpelthen, hvem har placeret den. Yeet! Oh shit, jeg bliver yeetet på. Fuck. Ja, ja. Ja. Det er nice. Både noget roligt, Ael. Men... Du stod bare der. Nå, okay. Nice.